Nej. Jeg hedder Mette Blikker, og jeg er til daglig lærer på en privat lilleskole i Holbæk. Og jeg er deltager på faglig dag på Swap Festival. Og jeg har blandt andet valgt dagen, fordi jeg gerne vil have mere inspiration til min undervisning. Og møde, skal man sige, både lige stillede og lige sindede, og ikke mindst folk med samme opfattelse af det at bruge sin krop som et værktøj, og også at vi har en krop, som vi alle sammen burde gøre noget mere ved og bruge mere i vores liv i det hele taget. Og i den sammenhæng vil jeg gerne tage det med i forhold til min undervisning af børn, særligt på fra 0. til 5. klasse, som jeg synes kunne være en god sansemotorisk udvikling for dem at få den del ind i deres dagligdag og særligt i deres idrætsundervisning. Har du fået nogen inspiration i dag så? Jeg har fået meget inspiration. Det har været en god dag, blandet af teori og også praksis, primært teori. Jeg vil ikke sige, at der har været sådan nogle hovsa-oplevelser i forhold til, men der har været nogle rigtig gode debatter, nogle gode oplæg, hvor jeg er blevet bekræftet i, at det, man selv går med, er på rette vej. Der har også været nogle helt konkrete små praktiske øvelser, som kunne være fine at bruge sammen med nogle børn, tilrettet deres aldersgruppe. Men du kunne måske godt savne noget, der var mere konkret i forhold til det pædagogiske arbejde? Jeg synes, jeg har fået meget med mig i dag. Ser du mange danseforestillinger normalt? Jeg siger ikke mange, jeg ser nogen. Og du kan godt lide at se danseforestillinger? Jeg kan rigtig godt lide at se danseforestillinger, og jeg kan egentlig også, jeg synes, at særligt forestillinger uden ord giver et helt andet visuelt indtryk. Jeg synes tit, at du får mere ud af den kropslige del. Udtrykket bliver klarere i dans. Og nu er der jo måske flest danseforestillinger uden ord. Der er meget lyd måske, men altså. Og hvad siger du så? Kommer du hernede på Åben Dans? Og kender du Swap Festivalen ellers? Jamen, jeg var med for 2 år siden. Det var den første festival. Deltog jeg i en workshop. Og jeg kender Åben Dans fra tidligere, fordi jeg selv har arbejdet i teaterbranchen. Og så har jeg fulgt med i, at de er blevet anerkendt som egnsteater, og derved fået støtte og følger lidt med i udviklingen for musikeren. Så du godt bruge dem som inspirationskilde i forhold til det pædagogiske? Det kan jeg sagtens, fordi de er også, altså de er ordet i forstand, at de er meget åbne udadtil os i det offentlige rum. Og synes egentlig, de når jo længere ud, end bare at lave forestillinger. Ja. Så de har mange perspektiver på deres dans. Og hvad med det her med, at de laver sådan en festival, international dansefestival for børn? Det synes jeg jo er fantastisk, og jeg vil da ønske, at der var mange flere, der ville bruge det. Institutioner, det er jo gratis at komme og se forestillinger. Og det er en super god indsprøjtning til dagligdagen. For skal du ikke ud med nogle af dine elever og se noget? Det falder ikke sammen med, at det kan lade sig gøre, desværre. Okay. Jeg har kun opfordret til, at de selv går ud. Det der er ligger ligesom uden for, ligger et par enkelte forestillinger, som ligger uden for dagtimerne. Ja. Jeg skal ikke selv afsted med mine elever. Okay, og I skal heller ikke have workshop? Vi skal ikke have workshop ude på skolen, nej. Har I fået det tilbud? Nej. Vi har fået det tilbud via, at jeg er interesseret, og ligesom, men vi er en privat skole, så vi har formodentlig ikke fået, at det, der bliver der lige svaret skyld. Ja, men du vidste godt, de er rundt på skolerne og laver workshop. Det vidste jeg. Så. Ja. Okay.